Vi er i en verden, hvor folk de hader reklamer mere, end de nogensinde har gjort før. Og spørgsmålet er, hvorfor? Hvorfor skulle man vise sine reklamer til folk, der ikke gider købe en bil? Det er et meget godt spørgsmål. Da jeg startede i branchen i 2010, der begynder sociale medier at rulle ud, og især Facebook og Google begynder at blive store. Og deres primære argument, det var jo at sige, hey, du spilder rigtig mange reklamekroner, fordi jeg har ikke engang noget kørekort. Det havde jeg ikke dengang i hvert fald. Så der var ingen chance for, at jeg ville købe en bil, fordi jeg kan ikke få lov til at køre i den. Så hvorfor skulle jeg sidde og blive belemret med på tv eller på outdoor eller alle mulige andre steder og se bilreklamer? Så kom Facebook og Google og sagde, det behøver du ikke længere. Vi kan målrette dine reklamer super præcist til de mennesker, der faktisk lige nu leder efter en bil, som går og overvejer at købe en, og hvilken en de så skal købe. Det giver sindssygt god mening, fordi så kunne man lige pludselig ud af et budget på måske 2-3 millioner kroner, kun sørge for, at det kun målrettes de mennesker, der rent faktisk overvejer at købe en bil lige nu. Meget bedre målretning, meget højere ROI, bedre brug af penge, og argumentet var også, at måske kunne vi få folk til rent faktisk ikke længere have reklamer så meget, fordi de rent faktisk ville begynde at blive relevante. Spoler vi frem til 2025. Vi er i en verden, hvor folk de hader reklamer mere, end de nogensinde har gjort før. Og spørgsmålet er, hvorfor? Det er det, vi kommer til at snakke om i den her video.